Niklas. Ja. Yeah. Sandhed eller tablet? Sandhed selvfølgelig. Sådan. Ja tak. Niklas. Ja. Var jeg bare et one night stand, eller kan vi to ind under lanerne igen? Wow. Akad. Det er et godt spørgsmål. Altså, vi havde god kemi første aften, og det var dig, jeg havde bedst øje til, og du har også den der kant, jeg godt kan lide. Så ja, og jeg så vælger jeg sammen med Amanda dagen efter. Det er jo, det er jo så, hvad det er. Amanda, hun er jo rigtig sød, og, men det, jeg udelukker ikke noget, fordi du er en dejlig pige. Udelukke og knalde med Ditte igen. Det var ikke, hvad han fortalte mig i går. Hvad tænker du om det, Amanda? Hvis man er sammen med mig, så er man sammen med mig. Hvis man er sammen med en anden, så er den chance spild, hvis man kan sige det sådan, ikke? Jeg har det lidt nederen ved, at Amanda ikke vil have jer sammen med Niklas igen. De to, de er stadig nye i det, så jeg synes bare, hun skulle give lidt til søster her. Hvordan vil du have det med Niklas? Vil du bare kunne springe frem og tilbage? Hvis folk ikke er blevet såret over det, altså, så vil... Altså, den er svær for fanden, altså. Åh, mand. Men du, vi to sad også og snakkede på græsset i går. Ja. Hvor du sagde, at du synes også, det var lidt svært, fordi du følte, at du skulle give opmærksomheden til Amanda. Og du sad også selv og sagde, at vi nok også kom til at have sex igen, men du var nødt til at tage snakken med Amanda. Ja. Så du føler, at du sidder lidt i klemmen på grund af Amanda. Det var det, du sagde i går. Ja, det er også rigtigt. Jeg er nok ikke rigtig sådan der, at indrømme, altså sådan helt præcist, hvordan det hele skulle være, og hvordan jeg har det. Og... Så, nej, okay. Hvad var det så, du sad og sagde til mig i går, efter du snakkede med Ditte? Wow, jeg er på glat is. Hold da op. Hvad sagde jeg til dig? At du ikke gav dig selv lov. Og hvis vi havde været i Danmark, havde det været noget andet. Ja, det har jeg sagt til alle herinde, at hvis du er i Danmark, så vil jeg gerne date dig jo. Ja. Men det er herinde, der har andre principper. Jeg gider ikke binde mig til nogen, og jeg har svært ved det, og jeg har svært ved at give mig selv fri til, og du ved, at bare lade mig gå efter det, jeg gerne vil jo. Og jeg synes du er sød jo. Du sagde også det derovre i går. Så jo og nej, jeg ved det ikke, altså. Jeg har helt klart en drøm om den store villa, og Volvo, og Vorse, og Amanda. Men det er jo ikke herinde jo. Vel, vi skal lige være hjemme i Danmark. Jeg tror, jeg har efterhånden gjort det lidt klart, at jeg nok bare er lidt gladere for Amanda, end jeg går og siger jo, eller regner med, sådan du ved. Men det er bare i tænden, det skal være herinde, fordi, altså, jeg vil så gerne date dig derhjemme jo. Det vil jeg. Du er min type jo. Jeg synes, det er monsternederen, at Niklas han faktisk indrømmer, at han har flere følelser for Amanda, end hvad han lige går og giver udtryk for.